Se, hvad vi har fundet her på campingpladsen. En Honda CB 7,5. Et virkelig smukt stykke motorcykel, der kom og ødelagde det for Triumph i 69. Men det er altså også en motorcykel, der virkelig er noget nosser bag. Der er for første gang i 1969 fik man elstart. Den er 4-cylindret. Ja, den er 4-cylindret. Og skivebremser fik man også på den. Så fra at komme fra en Triumph Bonneville og så over til det der, det var altså lige en helt anden sag. Sådan en vil jeg have. Det er min motorcykel nummer 3. Du vil ikke få redder? Nej, det er jeg ikke. Kan du godt lade være med at køre på Triumph? Nej, men så må jeg have 2. Jeg skal i hvert fald have mig sådan en der. Det skal komme over og se det herovre. Utroligt stykke arbejde han har gjort, må man sige. Han virkelig pudset flot. Og der er selvfølgelig 4 luftfilter, og der er 4 karburatorer. Hvordan fanden holder man styr på det? Men det er måske automatiseret. Så er der olietryksbeholder der. Og noget andet, man også fik første gang, det var blinklys. Der kom blinklys med. Og så er der styrdæmper for. Støddæmper? Styrdæmper. Nå ja, men det er noget ekstra, han har sat ovenpå. Det har jeg ikke set før. Det er måske for at få den til at lade være med at wobble, når han kører stærkt. Kunne det være? Det ved jeg ikke. Jeg er jo ikke ekspert på området overhovedet på nogen måde. Så alt det, jeg står og siger her, det er kun noget, jeg tror. Men I er velkommen til at skrive, hvis det er forkert, eller hvis der er nogen, der har noget godt at sige om dem her, eller skidt at sige om dem her, så må I endelig skrive ind på vores blog. Fordi jeg vil gerne vide meget mere om den her. I hvert fald, og der er sikkert også andre, der gerne vil det. Så I er meget velkommen til at skrive. Kæft for, at den flot.